For i aften, der skal vi ikke se, hvad de har lært. Fordi jeg håber egentlig, at de har lært helt vildt meget mere end det, vi skal se her i aften. På den måde, at en del af tanken med det her projekt var netop, at man i mødet med en, der havde mere erfaring, også skulle få en masse sidegevinster og alle mulige art. Men vi skal se en smagsprøve, og vi skal se et produkt, som var en af betingelserne for at man stille op i det her, at man i aften skulle vise et produkt. Og det glæder jeg mig mindst lige så meget som jer til at se. Jeg hedder Marius Bak, jeg er 15 år gammel, og min mentor det er Kim Andersen. Mit navn er Mads Strange, jeg er 19 år gammel, og min mentor det har været David Tolander. Hej, mit navn er Malte Brav. Jeg er 14 år gammel, og jeg har haft Niels Krøgaard som mentor. Hej, jeg hedder Niklas, jeg er 16 år, og jeg har haft Jan Hellesø som mentor. Mit navn er Zacharias, jeg er 18 år, og jeg har haft Peter Jacobsen som mentor. Hej, mit navn er Asger Madsen. Jeg er 17 år gammel. Jeg har haft Joachim Solberg og Claus Mulberg som mentor. Jeg har fået det ud af at være med i mentorprojektet. Jeg har fået meget mere erfarenhed. Jeg er blevet bedre til at optræde på en scene. Og så har jeg fået en masse tips og tricks til forskellige ting, som ikke bare handler om selve det her show, vi har lavet. Helt den måde, jeg optræder med normalt, det har vi skilt ad og gør det nu på en helt ny måde, der er meget mere underholdende. Og så har jeg lært at skrive et forhåbentlig godt manus. Jeg har en mere afslappet måde til at stå på scenen og at inddrage publikummet mere i mit show. Og så at kunne tænke over, hvordan jeg skal kunne ombytte tricks, så der kommer nogle hverdagsting ind i det. Jeg er begyndt at snakke meget mere, når jeg tryller. Det gjorde jeg ikke så meget før. Der var det bare, at jeg vidste et trick, og så var det der. Nu er jeg sådan begyndt at snakke meget mere om det. Jeg har fået en masse gode råd og blevet til at blive bedre til at stå på en scene, så jeg ikke bliver så nervøs, som jeg har været tidligere. Og det kan allerede se fremskridt bare på det show, som vi har haft i går. Og det bliver forhåbentlig kun bedre fremadrettet. Vi er ligesom gået fra et udgangspunkt, og så har vi slået mit act i stykker, og det har givet mig nogle kreative værktøjer til ligesom at arbejde med videre henad. Derudover så har jeg fået en anden ro i forhold til de objekter, jeg har arbejdet med i min act, og det har givet mig sådan en større selvtillid, når jeg ligesom sidder med de rekvisitter, jeg arbejder med.